Det her er et af de mest skelsættende øjeblikke i USA's historie. Freedom itself was attacked this morning by a faceless coward. And freedom will be defended. Og det er ikke bare fordi, det skaber frygt i en hel nation. Angrebet starter en lavine af lovtiltag for at forhindre, at noget lignende skal ske igen. The president signs a bill symbolic of this new world in which we live. The Patriot Act. Patriot Act. The Patriot Act. Den daværende præsident George W. Bush underskriver blandt andet The Patriot Act. Som simpelt sagt banede vejen for, at den amerikanske regering kan overvåge befolkningen. Myndighederne må nu for eksempel aflytte telefonsamtaler og læse e-mails fra mistænkte cyberkriminelle og terrorister. Desuden kan de lovligt overvåge borgers private kontooversigt og bankoplysninger. Efterforskningsenheder kan endda gennemsøge mistænktes hjem, uden at informere de mistænkte og uden en retskendelse. Men The Patriot Act er bare et eksempel på, hvordan borgers rettigheder bliver indskrænket i en krisetid, hvor vores sikkerhed bliver vigtigere end vores frihed. Og faktisk sker det også lige nu. De, der stemmer for loven, bedes rejse sig. Lige her bliver et stykke Danmarks historie skrevet. Det er en tid til at lægge partipolitik til side. For den nye epidemilovgivning, der her bliver vedtaget, gjorde Magnus Heunicke til den mest magtfulde sundhedsminister nogensinde. Fordi han nu alene kan bestemme, hvor vi må være og hvor mange vi må samles. Med lovgivningen fik ministeren den magt, som før var placeret ved epidemikommissioner rundt om i landet. Og han kan med politiets medvirken tvinge personer, som formodes at kunne være smittet, til isolering og behandling. Men der er også kommet nye tillæg til loven her i coronakrisen. Blandt andet er den generelle forsamlingsfrihed ophævet, og nu kan borgere tvangsbehandles for andre sygdomme end covid-19 for at frigøre plads på hospitalerne. Det er altså bare nogle af de mange tiltag, som Magnus Heunicke nu kan gøre brug af. Og det er ikke kun i Danmark, at der er blevet indført en særlig lovgivning i coronakrisen. Alle lande i hele verden har indført ekstraordinære restriktioner under coronapandemien, som på en eller anden måde indskrænker demokratiet. Men nogle lande har hårde restriktioner end andre. For eksempel har flere europæiske regeringer, for at bekæmpe coronaviruset, måtte indskrænke borgernes rettigheder. I store dele af Sydeuropa har borgerne nærmest haft total udgangsforbud. De har kun måtte gå udenfor, hvis de skulle arbejde, foretage nødvendige indkøb eller de skulle til lægen. Og længere nordpå har Ungarns præsident Viktor Orbán indført en særlov, der har givet ham ekstra beføjelser til at vedtage lov udenom parlamentet her i coronakrisen. Det betyder altså, at han alene kan styre landet, og alle de love, han indfører, trumfer tidligere love. Desuden er alle folkeafstemninger og valg aflyst. Og det gør altså ifølge eksperter Ungarn til det første udemokratiske EU-land i nyere tid. Hvis vi vender blikket væk fra Europa og ud i verden, ser vi flere eksempler på, at borgernes rettigheder er blevet indskrænket. I Thailand har premierminister Prayut Chan-o-cha indført et forbud mod at skrive noget, som den thailandske regering mener usandt om covid-19. Og som journalist kan man få helt op til 5 års fængsel for at trodse forbuddet. Men der er ingen definition på, hvad falsk information er, og det gør nærmest den thailandske regering til et sandhedsministerium, der skal diktere, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert. I Kina er det blevet rapporteret om, at borgere, der er blevet testet positiv for covid-19, er blevet svejset inde i deres lejligheder. Desuden skal alle borgere registreres på en corona-app, hvor ens sygdomsinformation bliver lagret i farvekoder. Så hvis appen viser den grønne farve, kan du sagtens komme ind i metroen, supermarkedet og på restauranter. Men hvis appen viser den røde farve, så bliver du sendt direkte i 2 ugers karantæne. Det er blevet benægtet af præsident Xi, men appen er også blevet beskyldt for at vise, at borgerne er syge, hvis de har skrevet eller sagt noget, som staten ikke kunne lide. Og det her det er altså bare nogle af de mange eksempler på, at regeringer verden over bliver mere og mere magtfulde under kriser. Men det er ikke gået ubemærket hen. Flere steder er utilfredse borgere gået på gaden for at råbe deres regeringer op. Lige her ses en gruppe polske demonstranter, som kræver, at coronarestriktionerne i landet løftes. Også i den amerikanske stat North Carolina har borgere demonstreret med banner og slagsange. De vil have genåbnet deres stat. Mange landes demokratier er altså blevet indskrænket. Men flere steder er der indført en udløbsdato på særloven, en såkaldt solnedgangsklausul. Og det er altså også derfor, at vores egen ændring af epidemilovgivningen ophører senest til marts næste år. Og efter utallige opfordringer meldte Ungarns præsident Viktor Orbán ud, at den ekstraordinære særlov formentlig vil ophøre med at eksistere i slutningen af den her måned.
A TPR 10.747-es számú törvényjavaslat minősített többséget igénylő rendelkezései. Kérem, szavazzanak! Og ifølge eksperter vil de gamle, veletablerede demokratier sandsynligvis falde tilbage til normaltilstanden med respekt for frihedsrettighederne, når den akutte sundhedsfare er overstået. Det er også det, vi ser med genåbningen herhjemme. Vi er, som alle kan mærke, i fuld gang med at åbne det danske samfund op igen. Men der er altså stadig en reel mulighed for, at nogle lande vil beholde den lovgivning, som de fik i krisetiden. The Patriot Act eksisterer faktisk stadig her snart 20 år efter. Og så sent som den 13. maj i år var der endnu en afstemning i senatet om nye tilføjelser til loven, der vil give politiet lov til at læse mistænktes browserhistorik uden en dommerkendelse. Dermed oplever amerikanerne altså endnu en gang de juridiske konsekvenser af 9/11. Et af de lande med færrest coronarestriktioner er Hviderusland. I lang tid troede præsident Alexander Lukashenko slet ikke, at coronaviruset var særlig farligt, og han mente, at kuren mod corona var vodka, sauna og sport. Præsidenten er dog nu bukket under for den store smittespredning i landet, og derfor er der anbefalinger om afstand, karantæne for dem, der ankommer til landet, og skolerne er lukket. Tak fordi du så med.